opvarmning i sin campingvogn. Det mener jeg godt, at jeg skal gøre, og derfor vil jeg faktisk læse et digt op i stedet for. Og det her digt er skrevet over en Jeg laver lister med giftige blomster og bær som bjørnekød, blåregn og alkohol. Og fyser ved tanken om alle mulige ting og natur til en begreb. Mennesker. Menneskelighed. Som en særlig egenskab, man kan eje eller ej. Mennesker, der dræber hinanden hurtigt eller over tid. Det konstante at bide af hinanden. Vidende stenhurt, bittersød nat, skygger alle de nætter, jeg er vågnet til selv, fordi jeg ikke har anet, hvor jeg var. Fordi hjemme er sådan et uskifteligt jord, og der har vi stået på en lunge og fuld mod en af dansk. Rolig, lige på en hård, der skal lige at få sig et grin og at våge noget, og at blive til grin og at våge noget. Jeg våger en gang. Jeg har talt om det før, mit livsværdige skær og bær og skruer tær, og det skulle jeg selvfølgelig aldrig have gjort, for man ved det jo godt. Man må ikke bedrive ord, og slet ikke, når man er mor. Ja, tak. Man må ikke blive irriteret og ondt, når der er nogen, der vidst vil gerne vil hjælpe. At føle vrede, hvor man burde føle helt andre ting, og tingeling, og at svigte sig selv, sine børn, at svigte sine idealer, at snuse alle sine følelser ind i sin vrede, fordi det simpelthen er så dejligt let. At sætte sig ned i sit køkkenbord og skrive noget virkelig surt, jeg ikke vil gengive her, fuglekirsebær og at blive, hvor man er flyttet. Følelsen bliver at tisse i bukser og grin, og det er så lidt overført som at grine lidt for meget, have det lidt for sjovt, når andre er meget galnebær, gedeblad, mel. Jeg har det ikke i mig, og fortryder også i fremtiden vil der være midt. Så er det sagt, at der er ikke græs, guldblom, guldregn, guldbryllup, livslang kærlighed. Og som vi sagde forleden i dagretten i køkkenet, er livslang kærlighed jo ikke noget nyt. Nej, livet er bare en på Jesu tid for eksempel. På Jesu tid levede folk cirka sammen 10-15 år. I dag kan man snit leve sammen 50, hvis man ellers kan leve sammen. Kærlighed, stædighed, overbærenhed og sex med lukkede øjne, guldbryllup, kirkeklokker og giftig radgræs, gift tyde, gylden og græslurt, og tilbage til det, jeg sidder her. Med mit køkkenbord skriver et brev, der indeholder ord som svigter, svig og svin og til grin og hestekastanje, hundepersille, våg, julerose, kærmesbær, klinter og konvaller, forstejt, knald og korslød, kristtorn, have korn i siden på hinanden, og at skylde hinanden, en undskyldning for eksempel, kulsup, liljekonvention, lærkesbusser, nederlig liga, majblomst, malurt, at citere Tove Ditlevsen af mig, for du aldrig gerne siger dig. Mosepost, mælkebøtte, pebertræ, peberspray. Og trusler så tomme som den flaske, jeg har stående her foran mig på bordet, men som alligevel er bare skrevet ned. Og jeg åbner en ny flaske iskold hvidvin og tilføjer endnu en plat og aggressiv linje til mit brev for at lave et renere, enklere cut mellem dig og mig og vi to, der nu sejler rundt i hver vores og ret og vranger op og ned og palbæl, kigge ved påskelinje, ranunkel, og kan du huske Rapunzel og prinsen? Rapunzel, der kastede sit lange hår ud af sin vis. At kalde sit hår for bredt. At kalde sin brede, retfærdige og regnfangede spor tilbage til prinsen og Rapunzel. De fik hinanden til slut. Snebær, sommerhys, stormhatter, vi kunne ikke vide noget om det, men man ikke også, at de fik guldbryllup. Og man ikke dyrene i skoven sang med på, det er så hyggeligt at følges ad. Og de elskede hinanden som bitre eller var slet ikke bitter som tujer og tak som bandord, parterapi og tomme trusler. Jeg tænker, at den bitre ende var sød. For sådan er det vel i eventyret. I hvert fald blev de sammen til deres dages ende. Det gjorde vi ikke. Sådan er det.